Hei, jeg heter Erlend Hem og instituttsjef i Legeforskningsinstituttet. Og hej, jeg hedder Marie Stockholm. Jeg cheflæge på afdelingen for kvindesygdomme og fødsler på Regionshospitalet i Horsens i Danmark. Flott, vi skal snakke litt sammen, Marie, om ledelse av sykehus. Og du sjeflege, som du sa, ved avdelingen for kvinnesykdommer og fødsler ved Regionshospitalet, som det heter på dansk, i Horsens. Og som leder har du gjort noen endringer ved denne avdelingen. Og nå det sånn at dere ikke mangler hverken jordmødre eller leger. Og det har jeg lyst til å snakke med deg om. Men jeg vil gjerne begynne denne podcasten med doktoravhandlingen din, som du forsvarte i Stockholm i 2018. Kan du fortelle så kort du kan om hva den handlet om? Ja, altså jeg lavede et stort case-studie, hvor jeg fulgte en hospitalsafdeling på et stort universitetssygehus i Aarhus. Fulgte jeg i 4 år og kiggede på, hvordan de lykkedes med at tilpasse sig en stor omstruktureringsproces, hvor de skulle reducere 36% af deres senge, 10% af deres budget og være 40 sygeplejersker færre. Så det var sådan en meget stor transformationsproces, ledelsesproces, som jeg fulgte tæt på, både med interview og observationer og spørgeskemaundersøgelser. Netop. Og hvad fandt du ud? Jamen, først så tænkte man jo, det kan ikke lade sig gøre og reducere så mange senge og stadigvæk skulle se lige mange patienter og have høj patienttilfredshed. Men det jeg fandt var, at med en proces, hvor at ledelsen inddragede medarbejderne i faktisk at kigge alle patientforløb igennem, så kom man rigtig langt, og man kom faktisk i mål på den måde, at man både lykkedes med at reducere budgettet på den måde, som man skulle, men man fik også omlagt en hel masse patientforløb til mere ambulante forløb og ændret på organisationen og også de fysiske rammer, således at man kom i mål, hvilket ikke var det, vi forventede. Men det gjorde man gennem en ret særlig involverende proces, som varede nogle år, hvor jeg fulgte tæt. Og jeg la merke til at du liker eller flink til å lage gode titler på både avhandling og på artikler. Så avhandlingen din heter Innovation Inside the Box. Innovasjon inne i boksen. Og hva mener du med det egentlig? Jamen, jeg mener jo det her med, at når man får et krav om at skulle reducere økonomi, så det jo en stram ramme. Og der noget teori, ledelsesteori, særligt for den private sektor, som tyder på, at når man laver begrænsninger og faktisk skal spare penge, jamen, så der en god mulighed for at blive mere kreativ og mere innovativ. Og det var ligesom den tænkning, som jeg var nysgerrig på, jamen gælder det også i sundhedsvæsenet? For når man har sådan en stram ramme, tit så taler man jo om, at innovation det handler om at tænke ud af boksen. Men faktisk den her teori handler om, at hvis vi meget tydelige på, hvad rammerne, vi skal spare så meget, vi skal, at rammerne ret faste og tydeligt defineret, jamen så kan det så faktisk være en vej til at blive mere innovativ og kreativ. Og det var det, jeg var nysgerrig på. Gælder det også i sundhedsvæsenet? Og det var egentlig det, jeg så, at det rigtigt, at det at vide, jamen det det her, der målet, det der, vi skal hen. Det kunne faktisk godt blive motiverende, så længe at det ikke var det økonomiske sparekrav, der var målet, men målet blev defineret af den ledelse, jeg fulgte som værende, jamen kan vi egentlig gøre det bedre for vores patienter? Kan vi gøre det bedre for vores organisation? Og der var jeg jo også meget inspireret af sådan
generel motivationsteori, som handler om, at vi er jo motiveret for, når vi er offentligt ansatte, læger, sygeplejersker osv., at vi går jo på arbejde for at gøre det godt, og hvis det er formålet, så vil vi egentlig godt være med til meget i forhold til at kigge på, kan vi gøre ting anderledes, hvor hvis målet er, at vi skal bare spare penge, så kan der nemt opstå en modstand og sige, nej, det bliver dårligere behandling. Vi tager os ikke ordentligt af patienterne. Og det var noget af det, jeg var optaget af. Jamen, hvad kan egentlig lade sig gøre? Og noget af det, jeg så, var, at og også litteraturen viser, er, at nogle gange, så kan man faktisk godt forbedre kvaliteten, forbedre arbejdsgangen, og så både forbedre kvalitet, mere tilfredse patienter og reducere økonomi samtidig. Men det der med at være nuanceret omkring at sige, besparelse, det er ikke altid dårligt. Det kan faktisk også være en måde at få kigget nogle ting efter i sømmene, og få ligesom vendt hver en sten og komme i dybden med nogle af vores patientforløb. Og det her, det var så stor en forandring. Det gjorde faktisk, at den her afdeling, de lykkedes med, at den strategi, de valgte, det var at sige, vi vil faktisk kigge på det hele. Vi går alle patientforløb igennem, og det jeg kunne se, da jeg så analyserede det var, at de opdagede faktisk nogle ting, som ingen havde set før. Og der har jeg brugt ligesom kompleksitetstænkning og teori til at perspektivere ud fra at sige, jamen det her med at analysere en hel masse og faktisk bruge tiden og inddrage de medarbejdere, læger, sygeplejersker, jordemødre osv., som er tæt på patienterne, jamen så opstår der, så opdager man nogle mønstre og nogle ting, som faktisk viser sig at løse selv sådan en stor udfordring, som vi troede var uløselig. Ja, for da er jeg igjen tilbake til en av dine titler på en av artiklene dine. Money's not on my mind, heter den. Jeg tenker ikke på penger. Men utgangspunktet for det forskningsprosjektet ditt var jo riktig dårlig, kan man si da, fordi det var at man skulle spare penger. Og i hvert fall, jeg tror det er stor likhet mellom helsetjenestene i Danmark og i Norge, med at det er mindre penger, og vi skal gjøre mer, og det skaper frustrasjon og motstand. Men hva tenker du med det at penger ikke er viktig? Altså, hvordan kunne man klare å... For man møter jo... Det er jo motstand når utgangspunktet er slik. Så kan du forklare litt mer om det? Fordi det tror jeg er veldig gjenkjennelig veldig mange steder, dessverre. Ja. Jamen, det er jo tilbage til det der med, hvad er vi egentlig motiveret af? Og hvis opgaven den kun hedder, vi skal spare nogle penge, jamen så vil de fleste fagprofessionelle læger og andre sige, jamen det synes vi er en dårlig idé, fordi det vil forringe den behandling, vi leverer. Så noget af det, jeg har beskrevet, det er det der med, jamen, hvordan kan vi faktisk reframe, eller hvordan kan vi ændre opgaven til noget, som er motiverende. Og så være meget ydmyg over for at se, jamen, hvor langt kan vi faktisk komme. Det var det, de gjorde i den case, jeg kiggede på at sige, jamen hvis vi siger, opgaven her er, lad os kigge alle patientforløb igennem. Lad os se, hvad der er af muligheder. Hvad kan vi faktisk gøre? Hvor vi selvfølgelig er meget opmærksom på, at vi har en høj patientsikkerhed. Den vil vi ikke gå på kompromis med. Men kan vi faktisk gøre noget anderledes? Fordi vi ved jo også, at der er spild i sundhedsvæsenet. Vi ved fra hele vel klog, choosing wisely bevægelsen, at vi går faktisk og gør en hel del ting, som er unødvendige. Og det der med at faktisk at få brugt tiden på at komme i dybden med de enkelte patientforløb og sige, jamen, hvad gør vi faktisk, og var der noget, vi kunne gøre anderledes? Det er meget motiverende for de fleste klinikere. Vi vil faktisk alle sammen gerne være med til at kigge på vores
patientforløb og vores måde at arbejde på og vores organisation, hvis det er igennem de briller, som hedder, jamen er der noget, vi kan gøre bedre her? Og så bliver pengene, ja, de er der selvfølgelig, kravet om at skulle spare, altså boksen, den er der, og det ved vi godt, men hvis vi vender blikket mod, er der noget at komme efter her, er der noget, vi kan gøre bedre, jamen så giver det et andet følgeskab. Nettopp, og nå er vi fremme ved det aller mest spennende, og det er at du ønsket å ta med deg det du hadde forsket på ut i praksis til din avdeling i Horsens. Og det har du gjort, og der har du nå vært i over 5 år. Og da er jeg spent på om du kan forklare så selv enkle nordmenn kan forstå det. Hva har du gjort på avdelingen din? Hvordan har du jobbet for å få til der hvor dere er nå? Ja, altså, jeg var jo jeg så jo både, at meget kunne lade sig gøre i den case, som jeg studerede og skrev afhandling omkring. Noget af det, jeg også blev opmærksom på, særligt i litteraturen, det var, at det her med at skulle omstille sig hele tiden og effektivisere, optimere patientforløb, det kan også blive for meget. Altså det kan blive stressende. Det kan blive sådan, at dem, som skal arbejde i de her meget optimerede forløb, der er en problematik omkring udbrændthed. Så noget af det, som jeg tog med fra min forskning, det var, ja, vi kan godt arbejde med optimering og effektivisering og omstrukturering, men der er noget mentalt, der er noget trivsel, som også skal med. Og det var egentlig den ambition, jeg havde, da jeg selv blev cheflæge for snart 6 år siden, at jamen, kan vi arbejde med både at sige, ja, vi skal løbende tilpasse vores patientforløb, vores organisering, vores måde at arbejde på. Det er noget, som er nødvendigt. Men vi er også nødt til at arbejde med vores måde at tænke på og vores trivsel. Og det er der egentlig også gode teorier omkring, blandt andet Amy Edmondsons arbejde omkring psykologisk sikkerhed og løbende læring, og Robert Keegans arbejde omkring mere bevidst udviklende organisationer. Så de teorier, som jeg havde brugt i analysen i min forskning, har jeg taget med i mit arbejde her på afdelingen, som jo så har gået rigtig meget i retning af at inddrage tværfagligt de medarbejdere, der arbejder her i afdelingen, og kigge på opgaver. Det kan være patientforløb, det kan være organisering, men ikke kun det, men kombinere det med, at vi har brug for nogle styrkede kompetencer inden for samarbejde, og vi har brug for nogle styrkede kompetencer også i forhold til os selv. Det har både været personprofiler, men det har også været et arbejde omkring feedback, egne styrker, hvor har jeg brug for at øve mig i noget. Så hele tiden at sige, jamen det er ikke kun de få, som skal arbejde med udvikling og omstilling i sundhedsvæsenet. Det er faktisk noget, vi alle sammen skal byde ind i, fordi kompleksiteten er høj, og vi er nødt til at høre dem, som er tæt på patienterne, at det er faktisk dem, der tit har de bedste idéer. Og det er ikke nok at få gode idéer, der skal også være nogle kompetencer til at arbejde videre med dem. Så det første, vi har gjort, det er egentlig at invitere alle medarbejdere på sådan en udviklingscamp. Vi har været sted 10 gange, cirka 25 medarbejdere hver gang i tværfaglige teams, hvor de har arbejdet med forskellige opgaver, vi alligevel skulle håndtere i afdelingen. Og det betyder jo, at de her teams, de har i første omgang haft en opgave, men det vi så gør, når vi er afsted, det er, så underviser vi også og øver os i teamsamarbejde, psykologisk sikkerhed, det her med at evne at speak op og kunne undre sig over, hvordan er det, vi arbejder, vores samarbejde, min egen rolle i det, og så også et fokus på de personlige, professionelle kompetencer. Og
det har jo så udviklet sig over de sidste 6 år til at blive en organisering også, som er mere teambaseret. Teams, der er faglige teams, der er teams, der arbejder med projekter, der er teams, der er organiseret omkring trivsel og trivselsarbejde. Og en hel masse andre forskellige ting, som ligesom vokser ud af det. Ja, for arbeidet ditt har vakt stor oppmerksomhet i Danmark, og du ble blant annet nå i høst nominert til Årets leder. Det var jo utrolig morsomt, og gratulerer med det. Men tenker du at det dere har gjort, eller det som har skjedd på din avdeling, kan kopieres? Eller må man tilpasse det til hvert enkelt sted? Eller jeg tenker, hva er det vi kan ta med oss av det som dere har fått til, som vi kan bruke for eksempel på avdelinger i Norge? Jamen, jeg tror bestemt, jeg tror altid, at man skal tilpasse til sin egen kontekst. Det tror jeg helt generelt. Men der er bestemt en del elementer, som man godt kan tage og kopiere. Jeg tror, et godt sted at starte, det er det her med faglige teams. Altså, hvad er det for et ansvar, man har som tværfagligt fagligt team, læger, sygeplejersker, sekretærer sammen. Min erfaring er, at de kan faktisk godt have meget ansvar for deres eget fagområde, for booking, for ambulatorieprogrammer, for faglig udvikling, for patientinformation og deres samarbejde internt. Men det kræver tid, at man prioriterer, at de faktisk skal have noget tid sammen til at mødes, og også at de har nogle kompetencer til faktisk at arbejde med at løse den opgave. Men det giver jo en oplevelse af at være involveret, og det giver en oplevelse af også at kunne handle, når man ser noget. Det er noget af det, der er meget vigtigt for trivsel. Det der med, hvis man ser og oplever noget i hverdagen, som ikke fungerer, at man så ikke først skal til at sende en e-mail til sin nærmeste leder, der så skal tage det med til et næste ledermøde, og så måske om et halvt år, så får du besked på, at vi kunne løse den der problemstilling. Men det, at man i teamet faktisk kan sige, hov, her er noget, der ikke fungerer. Lad os gøre noget ved det. Lad os prøve noget af. Og man både har mandatet og egentlig rummet til også at tage det ansvar. Det har vi rigtig gode erfaringer med. Og det er egentlig sådan, hele afdelingen her er organiseret med mange teams, som har et stort mandat til at tilpasse hverdagen løbende. Et uttrykk som jeg har hørt du har brukt, det er at du ønsker å la flere være med og lede, at ledelse blir mer distribuert, sånn at hvis man tenker seg at makten er omtrent konstant, så har du gitt fra deg makt som leder til dine medarbeidere. Er det riktig forstått? Ja, det er meget rigtigt. Det er jo ud fra motivationsteori egentlig, som handler om, at noget af det, der betyder rigtig meget for at være motiveret for at gå på arbejde, det er autonomi. Altså det er følelsen af, at man selv har indflydelse på sin arbejdsdag og på det, man laver. Og det kræver jo, hvis man skal have det, at jeg kan ikke være nede i detaljerne i alt, hvad der foregår i den her afdeling. Og det kræver jo, at man også slipper noget af kontrollen. Og det synes jeg faktisk ikke er så svært, fordi jeg har rigtig dygtige medarbejdere. Og noget af det, som jeg tit bliver spurgt om, det er, jamen sker der så ikke alle mulige, altså bliver det ikke sådan helt kaos, når der er mange, som tager ansvar? Og jeg vil næsten sige det modsatte. Det jeg oplevede, da jeg startede som leder, det var rigtig mange, der hele tiden skulle spørge om lov. Må vi godt det? Må vi godt det? Må vi godt det? Eller næsten sådan en apati om, at det hjælper alligevel ikke noget. Og, så jeg oplever ikke, at folk de går amok i udvikling.
Tværtimod så oplever jeg, at folk er meget samvittighedsfulde og tager opgaver og arbejder med dem. Og med det samme, at der er noget, der bliver mere svært, jamen så spørger de. Så jeg kan egentlig sagtens slippe noget af kontrollen og være meget tillidsfuld, fordi jeg har dygtige medarbejdere, som løfter opgaven. Og det gør de samvittighedsfuldt og kompetent. Så vidt jeg vet, så er du den eneste lege i Danmark som har en PhD eller doktorgrad i ledelse, men konklusjonen, hvis vi nå skal runde av denne samtalen, det er at det er ikke nødvendig å ha PhD i ledelse for å få det til som leder i helsetjenesten. Nej, altså jeg synes det her for mig har det været et stort privilegie, og det har givet mig noget, men bestemt ikke. Jeg tror ikke, man tager skade af at læse. Ja, det plejer jeg altid at sige, at vi er jo som læger akademikere. Og selvfølgelig skal vi lige så vel, som vi læser vores lægefaglige fag, så skal vi også læse ledelse, hvis vi vil være ledere. Ledelse er et fag i sig selv. Så jo, man skal snuse til noget, men der er masser af små tiltag, man sagtens kan gå i gang med, bestemt. Tusen takk, Marie. Det er alltid så inspirerende å snakke med deg og høre hva du har gjort og hvordan du tenker. Så jeg håper mange av de som hører på denne podcasten også blir inspirert. Takk for samtalen. Selv tak, det var en fornøjelse.